Altså, enhver revolution starter jo et sted. Og nogle gange så starter den ikke på en slagmark eller i et fornemt palads, men inde i hovedet på et enkelt menneske. Det her, det er historien om, hvordan en dyb, personlig krise hos en ung munk startede en global lavine, som har været med til at forme den verden, vi lever i dag. Så det er jo i virkeligheden det, historien om Martin Luther handler om. Så det er det helt store spørgsmål, vi skal dykke ned i. Hvordan i al verden kunne en enkelt mand, kun bevæbnet med sin tro og sin samvittighed, overhovedet drømme om at tage kampen op mod den allermest magtfulde institution på den tid? Prøv lige at forestille dig det her. Det er den 2. juli 1505. En ung, ambitiøs jurastuderende er på vej hjem. Pludselig bryder et helt vildt tordenvejr løs. Et lyn slår ned så tæt på ham, at han bliver kastet omkuld. Han er fuldstændig overbevist om, at jeg skal dø. Og i ren panik, i ren dødsangst, råber han de her ord ud i stormen. Et løfte, han afgiver et øjebliks desperation, men som ender med at ændre ikke bare hans eget liv, men hele verdenshistorien. Ja, det her løfte, afgivet i ren og skær frygt, det blev startskuddet. Det var her, den unge Martin Luther forlod den sti, som hans meget ambitiøse far ellers havde planlagt for ham. Og helt utroligt, kun 2 uger senere, så holder han sit løfte. Han banker på døren til Augustinerklostret i Erfurt. Hans far, som var en ret succesfuld mineejer og havde postet en formue i sin søns uddannelse, ja, han var rasende. Altså, for ham var det her jo det pureste spild af både talent og penge. Men for Luther, der var ingen vej tilbage. Et løfte til Gud er et løfte til Gud. Men inde bag klostrets tykke mure fandt Luther slet ikke den fred, han havde ledt efter. Tværtimod, han fandt en endnu værre storm, en indre, åndelig kamp, der var lige ved at rive ham fuldstændig fra hinanden. Luther led af noget, han selv kaldte Anfechtung, og det er altså meget mere end bare lidt tvivl. Det er en helt knusende følelse af at være fortabt, at være under angreb af Gud selv. Han prøvede jo alt, ikke? Faste, bøn, skriftet i timevis, men ingenting virkede. Han sagde endda på et tidspunkt, jeg havde den retfærdige Gud, der straffer syndere. Han sad fast i et forfærdeligt paradoks. Jo hårdere han prøvede at gøre sig fortjent til Guds kærlighed, desto mere syndig og fortabt følte han sig. Det var en ond spiral. Men lige der, midt i alt mørket, var der heldigvis en, der så, hvad der foregik. Hans mentor, Johann von Stauzist. Stautists gennemskud af Luthers problem slet ikke var mangel på tro, men en helt forkert forestilling om, hvem Gud var. Og med de her ret simple, men virkelig kloge ord, vender han Luthers tankegang fuldstændig på hovedet. Han siger simpelthen, stop med at kigge på dig selv og dine fejl, og kig på Kristus i stedet. Og det her, det førte til Luthers store gennembrud. Pludselig, mens han sidder og læser i Bibelen, især i Romerbrevet, så går det op for ham. Frelsen, den er ikke noget, man skal præstere sig til. Det er noget, man modtager. Din gave, ganske gratis. Den her idé, sola fide, altså ved tro alene, det blev selve fundamentet for hele reformationen. Man kan jo næsten mærke, hvilken utrolig lettelse det må have været for ham. Den der årelange, knusende angst, den forsvandt bare. For allerførste gang i sit liv følte han sig ikke dømt, men elsket. Han var fri. Og det skulle vise sig, at en fri mand er en meget, meget svær mand at kontrollere. Okay, så Luthers personlige åbenbaring kunne jo sagtens bare være forblevet, ja, personlig. Men så skete der noget. Han så, hvordan kirken solgte afladsbreve og helt kynisk udnyttede folks frygt, den præcis samme frygt, som han lige var blevet sat fri fra. Og så kunne han simpelthen ikke længere tie stille. Og herfra, ja, derfra går det altså rigtig, rigtig stærkt. Det, der begynder som en invitation til en akademisk diskussion, altså de berømte 95 teser, det udvikler sig på under 4 år til en direkte konfrontation med de 2 største magter i Europa, paven og kejseren. Hver eneste skridt er vildere end det forrige. Fra teserne til paven, der truer ham, til Luther, der trodset brænder pavens brev, og så til sidst den ultimate konfrontation, hvor han står ansigt til ansigt med selveste kejseren. Det her, det er øjeblikket. Hele den etablerede verdensorden står foran ham og kræver én ting, at han trækker det hele tilbage. Men Luther nægter. Han sætter 2 ting højere end både kejserens og pavens magt, Bibelen og sin egen samvittighed. Og lige der sker der et kæmpe skift i historien. Autoriteten flytter sig fra den store institution til det enkelte menneske og teksten. Hans svar var intet mindre end et politisk og religiøst jordskælv. Konsekvensen kom prompte. Han blev erklæret fredløs.
Det betød helt bogstaveligt, at enhver kunne slå ham ihjel, uden at blive straffet for det. Men på vej hjem bliver han så kidnappet i gåseøjne i et smart iscenesært baghold af sin beskytter. Og i skjul på borgen Wartburg, der sidder han altså ikke bare og gemmer sig. Nej, han kaster sig over et helt vanvittigt projekt. På bare 11 uger oversætter han hele Det Nye Testamente til et tysk, som almindelige mennesker rent faktisk kunne forstå. Han gav simpelthen folket direkte adgang til kilden. Men Luthers revolution handlede jo ikke kun om højtravende teologi og bøger. Den handlede i den grad også om virkelige mennesker, hvis liv blev fuldstændig vendt på hovedet. Og der er nok ikke nogen, der er et bedre eksempel på det end en utrolig modig, åndvarende nonne, der hed Katharina von Bora. Luthers nye idéer om kristen frihed blev smuglet ind bag klostermurene, og i et bestemt kloster sad en gruppe på 12 nonner og læste dem i hemmelighed. De besluttede sig for, at de ikke længere ville leve et liv, de ikke troede på, så de planlagde en vild, dristig flugt. Det var livsfarligt, men de gjorde det. Historien går på, at de gemte sig i tomme og sikkert ret ildelugtende fisketønder for at slippe væk. De ender i Wittenberg, hvor Luther føler et ansvar for at hjælpe dem. Han får hurtigt fundet ægtemænd til de fleste af dem, men Katharina, hun var anderledes. Hun var viljestærk, selvstændig og sagde pænt nej tak til de mænd, hun blev præsenteret for. Og til sidst, i et ret utroligt selvsikkert træk for en kvinde på den tid, melder hun ud, at der faktisk kun er 2 mænd, hun kunne forestille sig at gifte sig med, enten en af Luthers kolleger eller Luther selv. Ja, Luther, en 41-årig tidligere munk, blev vist lidt overrumplet, men han endte med at sige ja til den 26-årige tidligere nonne. Og man skal forstå, at deres ægteskab i sig selv var en revolutionær handling. Det var så meget mere end en personlig beslutning. Det var et totalt brud med hundredvis af års tradition. De tog idealet om det celibitære klosterliv og erstattede det med idealet om det kristne familiehjem som det nye centrum for troen. Og Katharina, hun blev altså ikke bare en eller anden passiv præstekone. Slet ikke. Hun var en partner, en manager, en formidabel bestyrer. De flyttede ind i det gamle nedslidte kloster, og hun forvandlede det simpelthen til en blomstrende forretning. Hun styrede en kæmpe husholdning, et landbrug, et bryggeri. Ja, hun var den, der fik det hele til at køre rundt. Uden hende ville reformationens uofficielle hovedkvarter, som deres hjem jo blev, simpelthen være kollapseret. Og Luther, han var fuldstændig klar over hendes værdi. Han gav hende de her kælenavne, som slet ikke er nedladende, tværtimod. De er fyldt med respekt. Min herrekate, det viser jo, at han anerkendte, at det var hende, der var chefen derhjemme. Og Wittenbergs morgenstjerne, det var fordi hun var den, der stod op, og den, der fik det hele til at fungere. Så det, de her to skabte sammen, var altså meget mere end bare en familie. De skabte en helt ny model for, hvordan man kunne leve et liv i tro. En model, som kom til at få kæmpestore konsekvenser. Deres liv sammen blev simpelthen det levende bevis på Luthers teologi i praksis. De viste, at det hellige ikke kun fandtes i kloster og kirker, men lige midt i hverdagen, i ægteskabet, i arbejdet, i børneopdragelsen. Hele pointen var, at et helt almindeligt liv kunne være et helligt liv. Som Luther selv sagde, så er en far, der skifter ble på sit barn, i gang med en gerning, der er mere hellig end en munks bønner. Deres hjem var simpelthen den tanke omsat til virkelighed. Men det var jo ikke bare idyl det hele, langt fra. Det var et rigtigt liv med alle de glæder og sorger, det indebærer. De fik 6 børn, men de oplevede også den ubærlige sorg at miste 2 af dem. Deres hjerteskærende breve om tabet af datteren Magdalena som 13-årig viser os den dybt menneskelige side af de her 2 historiske giganter. Da Luther døde i 1546, stod Katharina pludselig alene tilbage. Krig og økonomiske problemer ramte hende hårdt, og selvom Luther i sit testamente meget utraditionelt havde gjort hende til enearving og værig for børnene, så måtte hun kæmpe en hård kamp for at overleve. Hun døde selv få år senere, men hendes arv, den levede videre. Hun blev selve forbilledet for den stærke, handlekraftige præstekone, en helt afgørende, men desværre ofte overset person i reformationen. Og så er vi tilbage, hvor det hele startede. Med et enkelt menneskes indre kamp. For Luther satte jo ikke alt det her i gang for at starte en revolution. Han gjorde det, fordi hans samvittighed simpelthen ikke gav ham noget valg. Og det efterlader os med et spørgsmål, der er mindst lige så relevant i dag, som det var for 500 år siden. Hvornår er din samvittighed mere værd end alt andet? Hvornår kommer det punkt, hvor du er nødt til at sige, her står jeg kan ikke andet?